og jeg er der, der bliver meget høj på det. Hvis man går videnskabeligt til værks og går ind i et blåt rum, så ved man, at pulsen falder, temperaturen falder. Sender man det samme menneske i et nyt rum, der kun er rødt, så stiger pulsen. Så dem, der har fået højt blodtryk her, de skal lige købe nogle billeder. Og en anden ting, jeg gør, jeg kan godt lave portrætter. Jeg kan godt lave portrætter, så alle kan se, hvad det er. Det har jeg også lavet professionelt bestillingsarbejde. Men det, der interesserer mig mest, det er den bagvedmasken. Og derfor, for at komme ind i den maske, så er jeg nødt til at sløre, når det yder. Fordi jo mere konkret masken er, mere udvendigt bliver det. Og hvis tager vi det helt konkret, så har vi det mere smile op og ned, så det de yder. Det er ikke interessant for mig. Det er mennesket bag masken, der interesserer mig. Og tager vi også lige her nu, så er der 4.000 informationer i sekundet ind i vores sind. Det kan man ikke male. Men så kan man male et abstrakt billede, der symboliserer alle de energier, der ligger bagved. Og så alligevel male noget, der ligner en maske. Der er ingen tvivl om, de her masker, der I ser det. Men det ligner ikke nogen. Og det er med vilje, det ikke ligner noget konkret, fordi så siger man, at det ikke Anker Jørgensen til det. Så er det hele ødelagt. Fordi så er jeg fjernet mig væk fra det universelle og os alle sammen. Og hvis I skulle få omgivet i gaven af nogle af billederne, så er det fordi, det rammer noget ind i jer selv. Og jeg plejer at sige, at hvis man bliver ramt af et billede, så skal man interessere sig for det. Hvis man ikke bliver ramt af det, så er det ligegyldigt. Så er det ligesom standardlampen. Det kommer ikke videre end en konstatering. Og herover har jeg arbejdet med lyset. Og lyset er ikke bare lyst. Det er så ekstremt. Jeg kommer fra Færøerne, og der er der altid toget, og når der er toget, så ligger der altid toget foran lyset. Det vil sige, at lyset kommer ikke træende ud, der ligger altid sådan en sløre efter den. Så det er tilbageholdt lys. Og så er det sådan en forankringsrøders lys. Går vi herover, så har vi det, at Goethe kalder, når lys møder mørke, så opstår farven. Der er ingen farve i dagslys, men om eftermiddagen eller hen om aftenen, så kommer der de der skumrigsfarver der og om morgenen igen. Men det interessante er, at lys er stærkere end mørke, og kigger vi på de her flader herinde, så er det mindst af det der. Alligevel er det, der kommer mest ud, og det er et fantastisk smukt symbol, både i åndelig tilknytning, men